Jeg vil vise, hvordan man lægger en sovende baby ned, når han er faldet i søvn om på ryggen. Se, han ligger pakket helt ind, støttet med hovedet. Så jeg finder lige op her, læner mig forover. Så tager jeg viklen. Det er det samme for en meter. Holder jeg den godt ind mod mig. Sætter jeg mig ned. Det kan man også gøre i sengen selvfølgelig. Så læner jeg mig stille og roligt bagover. Kan jeg slække på viklen sådan her. Så er jeg ud af den. Og så kan man jo lige praktisk nok bruge viklen til at lave et lille tæppe.